Mit navn er Merete Mjørk Christensen. Det er mig, der redigerer Mælken.dk, og det er mig, du kan stille spørgsmål til i vores brevkasse. Jeg har arbejdet med mælk og mejeriprodukter i mere end 10 år, og føler efterhånden, at jeg har været igennem langt de fleste aspekter inden for området. Og området er væsentligt, for mælk og mejeriprodukter spiller en rigtig stor rolle i den nordiske madkultur, både som nydelse og som ernæring. De 3 vigtigste grunde til at drikke mælk er mælkens indhold af calcium, mælkens indhold af protein, og så er der den unikke pakke af næringsstoffer, der findes i mælk, og dermed også i de andre mejeriprodukter. De 3 grunde gør, at mælk og mejeriprodukter er nogle helt særlige fødevarer, som spiller en rigtig vigtig rolle i vores kost. Mælk er den vigtigste kilde til calcium i danskernes kost, og hvis vi drikker sådan et stort glas mælk hver dag, så får vi faktisk langt over halvdelen af den mængde calcium, som vi anbefales at få hver dag. Calcium er vigtigt for vores knoglers styrke, men har også mange andre betydninger i vores krop, blandt andet er det ansvarligt for signaloverførsel mellem vores nerver. Mange tror, at vi kun har brug for calcium, mens vi er børn og vores knogler vokser. Men sådan er det ikke, for knoglevævet er faktisk levende væv, som konstant nedbrydes og genopbygges, så vi har brug for en løbende tilførsel af calcium hele livet. Man kan få sin calcium fra andre kilder, fra broccoli og spinat og mandler, men der er ikke ret meget calcium i de her produkter, og det er svært at optage, så man skal have rigtig meget hver dag for at få den rigtige mængde. Så mælk er faktisk en rigtig nem og bekvem måde at få den daglige calcium på. Du kan også tage en ostemad eller spise en portion yoghurt, for mælkens gode næringsstoffer findes i alle mejeriprodukter. Udover calcium indeholder mælk faktisk også en rigtig pæn portion protein. Faktisk findes der ca. 3,5 gram protein per 100 ml mælk. Og protein er vigtige byggesten til vores krop. Protein bruges til at danne nyt væv, og det bruges også til at reparere vores muskler, når vi har været fysisk aktive, været ude at løbe en tur, eller været i arbejde i haven, eller på anden måde været fysisk aktive. Derudover er mælkens protein faktisk en rigtig høj biologisk værdi. Alle de vigtige aminosyrer er repræsenteret, og det er nemt for kroppen at optage mælkeproteinet. Protein, der ikke optages, gør jo ikke rigtig nogen gavn, så det er rigtig vigtigt. Ost indeholder også rigtig meget protein, faktisk endnu mere. Man kan sige, at ost er en slags opkoncentreret mælk. Der går ca. 10 liter mælk til at lave 1 kilo ost. Og faktisk er det sådan, at de hårde oste indeholder endnu mere protein per 100 gram end for eksempel kød. Calcium og protein er rigtig stærke argumenter for at drikke mælk, men der findes faktisk meget mere i mælken end det. Mælk indeholder en lang række vigtige vitaminer og mineraler, som tilsammen danner sådan en unik pakke af næringsstoffer i mælken. Faktisk er mælken den fødevare, der indeholder flest forskellige næringsstoffer i det samme produkt. Derfor giver det heller ikke rigtig mening for mig, når folk tror, de kan erstatte mælken med en kalktablet eller noget sojadrik, for så går de jo glip af alle de mange næringsstoffer, som findes i mælken. Se, det var efter min mening 3 rigtig gode grunde til at drikke mælk, som viser betydningen af mælk og mejeriprodukter i vores kost. Og derudover synes jeg faktisk, det er rigtig dejligt at vide, at når man nyder et glas mælk, så drikker man noget, som ikke har været igennem lange forarbejdningsprocesser eller indeholder en masse tilsætningsstoffer, men er næsten som naturen har skabt det.